Ja, I har ikke hørt noget fra mig i et par år eller mere. Det er nok mere. Men nu er det sådan, at jeg har fået et nyt sted, jeg skal have min bil, så vi kan få den lavet og komme ud og køre. Den har stået siden, mere eller mindre siden 2006, hvor den kørte sidste gang, sit sidste løb. Jeg købte den for 10-11 år siden, i troen på, at den var lige til at fikse, og så skulle den ud og køre. Det var ikke tilfældet, men det fortalte jeg også om tidligere. Men nu skal vi have den startet op, og jeg har selvfølgelig været i gang i mellemtiden. Vi har fået ordnet lidt indvendigt og er langt fra færdige, men det skrider lidt frem, og det er faktisk rigtig dejligt. For at få den startet op efter så mange år, så har jeg jo pillet tændrørene ud, for lige at se, hvordan de ser ud. Og så har jeg kigget ind i motoren. Der kommer et klip lige om lidt, hvor I kan se, hvad det er, jeg har set derinde. Men da jeg hæver tændrørene ud, tændrørene er nye. Motoren har været startet op med dem for år tilbage, men ellers har de ikke været ude at køre. Men til trods for det, så er det ene så knækket. Så det er jo fedt nok. Det er søndag, selvfølgelig. Så jeg skal se, hvad jeg har i gemmerne af tændrør, som kan bruges. Jeg har nogle hele sæt, men jeg ved ikke, om de passer til denne her. Så det skal jeg til at finde ud af nu. Ja, jeg må jo indrømme, at jeg har været på Temu, den udskældte kinesiske hjemmeside. Jeg har købt et endoskop, det vil sige, at man får et kabel med et lille kamera ude for enden. Og det slutter man til sin telefon, hvor der så også er en app, der passer til. Så nu har jeg kigget lidt på min motor her, for at se, hvordan den ser ud indeni, inden jeg starter den op for første gang i en 6-7 år. Det kan måske være lidt svært at se, men der er rent faktisk de her skrå streger, som er mærker fra, at cylinderen er blevet honet. Og det siger mig jo, at den ikke har kørt ret mange kilometer, efter motoren er blevet gennemgået. Stemplerne har været ude, og ja, måske har den fået nye, det har jeg ingen anelse om. Der er ikke rigtig nogen aflejringer, og alle cylindrene ser sådan her ud. Jeg gider ikke at vise jer dem alle sammen, fordi det er lidt uinteressant. Det kan være svært at se ventilerne, men jeg har kigget på dem. Der er også et lille vinkelspejl med, som man kan sætte på enden. Det virker ikke super godt, men man kan se ventilkanter, og man kan se, at der ikke er nogen aflejringer på ventilerne, og kanterne er fine og skarpe. Så alt i alt er jeg meget godt tilfreds med tilstanden, som den er lige nu. Så det bliver spændende at få den startet op. Så blev det mandag aften, og sædet er monteret. Det sidder fast, som det skal. Og benzinanordningen, den virker, som den skal. Jeg har haft bilen startet, selvfølgelig kontrolleret alle væsker, at der er kølervæske, vand og så videre på. Og den startede i første forsøg. Det er jo lidt imponerende. Der var dog en utæthed i benzinen. Det dryppede fra den her karburator, og det viste sig at være denne her lille fitting her, der ikke var skruet ordentligt i. Men den sad fast, så den har siddet sådan rigtig længe. Nu har jeg jo højst kørt 1000 meter i bilen, men jeg erindrer ikke, at den dryppede benzin. Så hvordan den er blevet utæt og lige pludselig sidder et stykke ud, det må guderne vide. Men i hvert fald har jeg strammet den, og det ser ud som om, at det kører som det skal, og den ikke drypper benzin.